Jo, alle sammen, der har man her, og i dag, så vil jeg igen unboxe juli månedens slutanime, og jeg har virkelig glædet mig til den her, fordi jeg elsker Gurren Lagann, og den er med i boksen her. Det er fra juli måned af, så lad os prøve at se, hvad der er i den. Så temaet hed Rise Up, og jeg kan allerede se, der er rigtig mange gode ting i den. Så lad os prøve at se, hvad den første her t-shirt der. Det er fra Blame, som jeg kan se her. Jeg tror det er medium, det her, ikke? Nu skal jeg være sikker. Fordi... Nej, det er large. Okay, interessant nok. Jeg har umiddelbart altid bestilt large fra de forskellige... eller fra Lutanime. Og den er en lille bitte smule stor, som man nok kan se her også. Den er lidt for stor for mig, med det der, men jeg synes stadigvæk, den passer fint nok til mig. Men den her ser lidt mindre ud end normalt, det ved jeg ikke. Det var mig, sikkert. Men i hvert fald, Blame. Animen, jeg har ikke set den faktisk. Jeg mener, at PewDiePie... Jeg havde snakket meget om mangaen, så jeg ved ikke helt faktisk, hvor jeg er i lejlighed, hvordan det er. Men man kan se i hvert fald, at Kodansha er åbenbart en af producenterne til den. Men jeg kan godt lide den. Den ser rimelig okay ud, men jeg ved ikke, om kvaliteten er okay. Det er meget som om, den er printet på. Det kan jeg ikke lide. Det må jeg selv indrømme faktisk. Den her, det føles virkelig som om, den er printet på. Så kvaliteten er lidt faldet for mig, synes jeg, på den her. Men lad os fortsætte på de andre ting. Den næste, det er Voltron Legendary Defender. Wait, what? Det er en collector pin. Nå, okay, lad mig lige prøve at se, om jeg kan åbne den. Og så tage den ud. Men jeg kan lige... What the hell? Okay. Den kan åbenbart bevæge sig, den her del her. Man kan se her. Jeg ved ikke helt, om det er meningen, det skal være... Ja, det er briller. Men det er også fordi, det skal ligne en form for tiger, og så tager den på-agtigt. Men det er vel okay, I guess. Men jeg er ikke så meget til... Jeg er personligt til pins, og til sådan noget som phone charms og sådan noget der. Men det er okay nok, synes jeg selv. Altså, men problemet er bare mere, at jeg bruger dem ikke som phone charms, og jeg bruger ikke phone pins og sådan noget. Så det er sådan lidt meh for mig. Men det næste, det er Knights of Sidonia. Phone stand. Jeg kan lige prøve at tage den af, hvordan den, og så vise, hvordan den ser ud. Nice. Jeg har telefonen her ved siden af mig, så jeg kan også lige prøve at vise, hvordan den fungerer. Bubble wrap. Jeg elsker sådan noget. Så lad os prøve at se. Okay. Så den ser meget enkelt ud. Lad os lige prøve at se, om jeg kan sætte den i. Sådan der. Men er det bare mig, der ser den? Nej, jeg tror, det er meningen, den skal se sådan broken ud. Ja. Yeah. Eller broken, som i at selve figuren er ødelagt-agtigt. Men den ser da nice ud, altså... Hvad noget hedder, man kan bare lægge den der, og så har man mobilen her. Så kan vi lægge den sådan der. Sådan der. Ja, okay, det ser okay ud. Det er meget nemt at sætte på, faktisk. Men jeg tror dog ikke, man kan sætte den på den måde. Det kunne man også. Så kan man sætte den på den måde, så kan man også se tv sådan, like this. Så det er okay, det er ret fedt. Det er en cool ting. I forhold til de andre, i hvert fald, så plejer det altid at være sådan ubrugelige ting. Jeg vil gerne have nogle ting, som er brugbare. Og det er derfor sådan noget som det her, det er mega nice. Og så kan man se en, hvad hedder det, fra Evangelion-serien. Det er også en rigtig god serie, men jeg er sådan lidt meh-agtigt. Jeg har set serien, men jeg har ikke set filmene. Og jeg synes, den er lidt underlig. What the hell? Hvad er det overhovedet? En Eva Micro Macro? Made in China. Men ja, åbenbart så er det sådan en Asuka. Hvad hedder det? Plushie ting, jeg ved ikke, phone charm ting. Men den er da ret blød. Squishy. Jeg kan også godt lide, hun har sådan en cat smil. Aktiv smil, det kan jeg godt lide. Det er ret god. Så yes, den er ret sød. Og så kommer... Men det er det, jeg har glædet mig allermest til. Det er Gurren Lagann Artbooks. Eller Artworks, undskyld. Jeg har købt den originale, eller ikke den originale. Jeg har købt en special edition af det, som kun fandtes i Europa, og der var kun 2.000 af dem i verden. Og der var der også en bog i. Men jeg har altid ønsket mig den her, faktisk. Så det har været en af de bedste crates ever. Mest på grund af, at jeg elsker den her serie, så jeg må godt købe den med det samme. Så Gurren Lagann Works, Artworks, det beskriver, hvordan de har tegnet selve serien.
Det er sådan en form for artbooks ting. Man kan se, hvordan... Jeg vil prøve at se, om jeg kan se noget ordentligt i den her. Ja, det er bare nogle forskellige tegninger. Det er ikke fordi, at det ligner, som om man viser, hvordan den er blevet lavet. Men den er cool nok. Altså, man kan se nogle artworks her, for eksempel. Man kan se, hvordan det ser ud her. Det er okay. Det er okay. Jeg har virkelig været, prøvet ikke at købe det, fordi det er ikke sådan, hvor jeg tænker, oh my god, den skal jeg bare have, agtigt. Fordi netop på grund af det her, det er ikke sådan, man ser på, hvordan det er blevet lavet. Her er det lidt bare sådan mest tegninger og sådan noget. Men jeg må indrømme stadigvæk, at det er godt lavet. Det er rigtig godt lavet. Og det beskriver også i bag i bogen, hvad det er for nogle ting. Man kan se den her, det er til bodypillowen. Sådan en artbook til bodypillowen, så det er også okay nok. Men jeg elsker den her bog. Jeg elsker sådan nogle ting fra Gyllene Lagerne af. Så det er min yndlingsting, jeg elsker det. Så tak for det. Tak for det, Lutanime. Jeg elsker jer. Så lad os prøve at se plakaten her. Så igen, det var frem med, nu hedder det, juli månedens Lutanime. Og temaet var Rise Up. Så der var noget fra Neon Genesis Evangelion, Knights of Cydonia, Blame, Voltron og Gurren Lagann. Så ja, nu vil jeg se, hvad det er. Micro Macro Mini Plush. Okay, sure. Men i hvert fald, man kan se, hvordan selve billedet ser ud. Den ser ret okay ud. Jeg regner selvfølgelig med at poste alle de her op på væggen, hvis jeg havde mulighed for det. Men jeg kan rigtig godt lide den. Den er du faktisk ret nice, den her. Den kan jeg godt lide. Rise Up. Men jeg elsker den her virkelig meget, mest på grund af Gyllene Lagann, og det er også de andre ting. Jeg må indrømme, at det her det har været en af de bedre crates, men jeg må også indrømme, at det er sådan meget blandet. Der er rigtig mange gode ting, men også rigtig dårlige ting. Og så står man sådan lidt sådan i en blandet situation, hvor man tænker, okay, altså sådan noget som phone charms og sådan en pin, er det overhovedet det værd? Altså, ja, yeah, I don't know. Jeg må indrømme, at det er okay crates, men uanset hvad, så synes jeg, at Gyllene Lagann-bogen der, den har været det værd, må jeg indrømme. Selvom man kan købe den separat og sådan noget, men for at være helt ærlig, jeg er bare en kæmpe sucker for Gyllene Lagann. Jeg elsker det. Jeg er godt tilfreds med det, og hvis I er interesseret i at se nogle af mine andre loot anime videoer, så kig ned i beskrivelsen eller tjek min kanal ud, og jeg er rigtig glad for, at hvis I vil, jeg vil være rigtig glad, hvis I vil kommentere, abonnere, like, det hele. Og hvis I har nogle ting, I gerne vil kommentere på, så gør det endelig. Jeg vil være mere end glad. Og den allersidste ting, det er boksen indeni. Den, kan man se her, hvordan den ser ud. Det ligner, som om man ser ud på verden. Det ligner sådan med en rumskib, og så ser man ud mod verden. Så det er ret nice. Så overall, jeg er glad for den her crate. Så jeg vil gerne sige rigtig mange tak, fordi at I har set med, og jeg håber, I vil se med på mine andre videoer, og vi ses til næste gang. Peace!